Vi gider ikke male, vi træder i de gamle rådne stolper. Hvad gør vi? Men det skal jeg fortælle dig. Vi skifter det til et vedligeholdelsesfrit komposithegn. Og hvem skal vi bruge det her til? Vimex selvfølgelig. Stilren udtryk, nem at vedligeholde, og så ser det bare skide godt ud. Men Tim, vi skal ned og kigge på sagerne. Rammerne med badeland skal være varme, de skal være hyggelige, ikke så grå og kedelige. Derfor faldt valget på Leroy Prime. Meget mere stilrent, naturligt og varmt udtryk. Med et komposithegn fra Vimex får du hurtig levering, nem montering, høj kvalitet og lækkert udtryk. Og hvis du er en af de der typer, der siger, men det begynder at bøje, og det arbejder sig ud af skinnerne, så frygt dig, for Vimex har en montagevejledning. Så følg nu den vejledning, så kommer det ikke til at ske. Lækkert udtryk, høj kvalitet, minimal vedligeholdelse. Det er altså lækkert. Ønsker du et Vimex komposithegn, så besøg din lokale Davidsen tømmerhandel.